Hej og velkommen. Det her er Korsvejens skole. Et sted, hvor alle børn løber og leger og har det sjovt. Jeg vil nu vise jer, hvordan det er at gå på den her skole. Jo! Det er Korsvejens skole, også kendt som Korsvejensborg indtil 1930, hvor den blev grundlagt som en skole. Efter da er der mange mennesker, der begynder at gå her, og det lærer man ikke mere og mere og mere. Jo. Det er gårdens fodboldbane. Ja, det er biblioteket. Det er stedet, hvor folk sidder, når de er under det, og slapper af og leger. Der har vi computerne. Der har vi bøger. Der har vi flere bøger. Det er det ude her. Det er ude, og det er her, hvor små børn har deres skoletimer og får lektier for. Korsvejens skole! Der ja! Det her, hvor folk endelig slapper af, når de er ude i skolen. Jeg har lavet lidt den om. Det her, hvor alle de små børn har deres skoletid. Ja, det er Korsvejens skole. Indgangen til Korsvejens skole, hvor alle børnene løber og leger. Gang! Nå, vi begynder.